Så er der fisk. Yes. Hop. Ej! Yep, så er der fisk. Oj! Yep. Så er der fisk. Vi sætter den tilbage i æsken. Vi vender den med hovedet nedad. Så kan man se, at den krog der, den er brugt. Den har to sider. Den har en side her med et stort låg, hvor der er plads til forskellige gennemløber. Tak for jeres kommentar. Dejligt, at vi kan hjælpe hinanden til at blive bedre. Det er fedt. Shit, man. Jeps. Og fisk. Jeps. Det er sgu en god en, det her. Ui! Jeg er taget til et sted i Limfjorden, som, som faktisk ikke ligger ret langt fra, hvor jeg bor. Jeg har ikke kørt der mange kilometer for at komme ned. Og det, man kan se derovre på den anden side, det er Venø. Så jeg står på østsiden af... Ja, hvad hedder det? Her nord for Struen. Lidt svungen til at fiske mod øst af vinden i dag, som er pænt kraftig fra vest. Vest-sydvest, for at være helt præcis. Jeg vil finde ud af, hvordan jeg kan komme ned under skvæt her. Det er pænt der. Efter alt det vand, vi har fået. Sådan, det er fint. Jeg skal egentlig bare lige ud for lige at få fingeren på pulsen her efter jul. Før nytår. Starter med min gode koldvandsblink her. Koldgram sort i hvid og lyserød orange. Jeg kunne se op fra bilen, at vandet er sådan fornuftigt klart her. Ikke spritklart, men... Det er pænt klart. Jeg tror godt, man kan fange fisk i det her. Det er jo sådan noget inderfjord, jeg fisker i nu. Men det kunne jo også sagtens være her, fisken er. Sådan når vandet er koldt. Og... Jeg kan sagtens forestille mig, at jeg kunne finde nogle fisk på det stræk her. Men sandsynligvis nok mindre fisk. Der kunne også være nedgænger her, altså det kunne du sagtens. Der er jo flere super producerende vandløb inde i bunden af Venø Bugt, som er i den retning her. Så nedgængere skal, eller kunne i hvert fald sagtens tage den her rute ud igen fra vandløbene. Nu må vi se. Der er ikke andet at gøre end at prøve. Prøve at fiske på den måde, jeg har erfaring på, virker nu her. Med koldt vand og... Ja. Som sagt, det er blæsevejr i dag. Det er også regnvejr. Men regnen kommer sådan i byer. Så lige nu er der et lille hul mellem byerne, men det skal nok tage til igen. Så det ud som om på DMI's radarkort, at der skulle komme en tør periode nu her fra min times tid og frem. Klokken er nu cirka 11 formiddagen. Jeg har ikke haft travlt med at stå op eller komme ud, fordi når vejret er sådan, det er her, så er der sådan set ikke rigtig... Der er ikke nogen solopgang, så tage hensyn til eller noget. Det er bare gråt. Gråt og vådt og blæsende.
Men en god strækning jeg har fundet lige her, for her går jeg lige præcis i læge for vinden. Så når jeg går den her vej, så begynder vinden at komme ind fra venstre. Når jeg er gået til den anden side, så er vinden begyndt at komme ind fra højre. Så jeg starter lige præcis med frelandsvinden og læge. Jeg skal være noget omhyggelig med at kaste på langs af kysten i dag, fordi jeg vil forvente, at fiskene går tæt på land. Eller kan gå tæt på land i hvert fald. Jeg vil se, at de gør det, men de kan i hvert fald gå tæt på land. Og der er lige her 6-8 meter foran mig, der er sådan et mørkt bælte langs med land. Det kunne meget nemt være det fiskene går i, hvis de er her. Så et bælte. Så vil jeg nok prøve at fiske lidt grund i dag, sådan på langs. Det drejer sig om her i første omgang, det er egentlig at bare få lokaliseret, hvis der er nogen fisk. Så jeg kaster sådan lidt i spredt fægtning og bevæger mig lidt hurtigt hen ad stranden. Men man kaster sådan meget på langs fisk for at få fisket af tæt ved land. Men jeg kan altså have nogle mørkere områder også længere ude, så de skal altså også fiskes af. Ikke kun fisk tæt ved land. Ja, så regnen til igen. Jeg har heldigvis fået min gode tøj på og hætten op, så det kan bare regne. Det er farligt koldt i dag, men det er fugtigt. Jeg tror, temperaturen ligger på en 6-7 grader. Så men det er ikke noget piv over. Men det er godt. Jeg ved, at der er nogen af jer, der undrer jer over, at jeg ikke fisker med spinstop. Det gør jeg også, hvis jeg fisker med blink, der kræver, at man bruger spinstop. Min erfaring er, at når man fisker med blink, der er meget livlig i sig selv, så skal man ikke fiske med spinstop. Så skal man egentlig bare lade blinkene arbejde ved at spinde ind med konstant hastighed, og helst finde den hastighed, hvor de sådan går optimalt. Og sådan en salty her, 12 gram salty, er meget livlig blink. Nok også derfor, at det kan samtidig provokere ører til hug, selvom de egentlig ikke er særlig sultne. Så 12 gram salty fisker jeg altid med helt konstant hastighed. Jeg finder simpelthen den hastighed, som giver den mest livlige gang for blinket. Og det er som regel sådan pæn langsom indspænding. Og det er også fint at bruge langsom indspænding, når ørerne er kolde, fordi de har ikke så meget energi. De er ikke så hurtige. Så
Så sådan en jævn langsom indspænding, det virker godt. Og blinket, det flakser. Virkelig. Andre blink, som er mindre livlige, altså sådan tobisimitationer og sådan noget der, der fisker jeg ofte med spindstof. Det virker som om, at det virker med sådan mere altså blink, der ikke har så stor udsving. Altså sådan mere sådan, går lidt mere lige igennem vandet og har mindre udsving. Jo, der bruger jeg spindstof. Eller spindstof og spindstof, men varieret hastighed i hvert fald. På samme måde så fisker jeg altid med trekrog på meget livlige blink. Og ofte med enkeltkrog på sådan en mindre livlige blink, hvor kan man sige, øren den er mere træfsikker med et blink, der har sådan mere rolig langsom bevægelser på at hugge ordentligt på inden med blinket. Og så får en enkeltkrog som regel fint fat. Men en enkeltkrog på sådan en blink, der flakser, som det her gør, det er altså meget tilfældigt, så om den lige får fat i fisken, når fisken hugger. Der er en trekrog altså bedre. Så jeg indretter faktisk mit fiskeri efter, hvad for en type avn jeg fisker med. Om det er livlig avn med stor udsving, eller om det er en mindre livlig avn med mindre udsving, eller langsom udsving i hvert fald. Nu bliver vandet lidt plummer det hernede, synes jeg. Jeg tror, jeg vil lige fiske af i vifteformen, og så tror jeg, jeg vender om og går den anden vej i forhold til der, hvor jeg kom ned. Det er også bunden bliver lidt mere kedelig at se på her. Det kan også være, fordi vandet er mere plummer, at det bare ser mere kedeligt ud. Det ved jeg ikke. Måske. På den anden side, så er der lidt mere gang i overfladen her, som kunne gøre fiskene mindre sky. Det kunne også være, at jeg skulle fortsætte lidt ude. Det er også dumt at vende om, hvis det viser sig, at der er fisk lige herinde. Sådan er det jo samtidig, hvis man lige går et ekstra stykke, så er det jo samtidig, at man finder nogle fisk, man ikke havde regnet med at finde. Nu vender jeg rundt og går den anden vej. Det bliver sådan en tiltagende plummer derhen af. Nu er det for meget, synes jeg. Jeg sætter lige det lange ben foran her. Går tilbage til, hvor jeg startede, og så fisker den anden vej. Jeg fisker herfra og frem efter. I det henad, der kommer altså rigtig nogle fine spidser og bugter. Det er sådan noget terræn, jeg rigtig godt kan lide at fiske i. Bare det har vist så mange gange, at fisken de kan godt gå og putte sig i sådan nogle bugter eller omkring sådan nogle spidser der. Nu løber sådan noget drænoløb ud her. Det er jo ferskvand. Så det skulle vel ikke være fisk her i området.
fint klart vand, der løber ud i hvert fald. Fast vand selvfølgelig. Det var da imponerende. Hvad er det lige skiftet fuldstændig fra det ene minut til den anden nærmest? Fra noget gråt og vådt og blæsende til noget klart. Sol, blå himmel. Fantastisk. Det virker altså også, som om vinden har lagt sig meget. Virkelig meget. Kan være, at jeg skulle prøve at tjekke nogle af de kyster af, der ikke sådan ligger direkte i frelandsvinden, men i sidevinden måske, eller sådan. Det er sgu ellers en fin kyst herhenne. Jeg lige har fisket af hen på den anden side af den spids der. Jeg ligger stræk nu her med fin mørk bund og det vil jeg lige gøre stille og roligt. Så travl har jeg heller ikke. Man skal passe på, at sådan en fiskedag ikke går op i hele tiden og vil noget andet end det, man har gang i. Fordi så spilder man tiden med en masse afklædning og påklædning og bilkørsel. Der er nogen, der siger, at man skal lige ned, og hvis der ikke er fisk i løbet af et kvarter 20 minutter, så skal man videre. Det er bare slet ikke min måde at fiske på. Normalt. Fordi det sker altså tit, at jeg først finder fisken efter en halv time, eller en time, eller halvanden times fiskeri på en kyststrækning. Men jeg tror, at der er nogen, der går meget hårdt efter sådan en koncentreret hotspots. Og det er selvfølgelig rigtigt. Hvis man har en spids, et rev, som man gerne vil fiske af, og er ligeglad med alt andet, så kan man godt finde ud af i løbet af kvarteren, der er fisk. Men det er nu heller ikke min erfaring, at man skal nøjes med hotspotten. Det kan sagtens være, at hvis hotspottet ikke holder fisk, jamen så holder bugten ved siden af måske fisk, eller den næste spids derhenne måske holder fisk. Det der med at være sådan meget firkantet omkring, hvor fisken står, det skal man virkelig passe på med, synes jeg. Fordi fiskene kan i princippet være overalt, og selvfølgelig er der større sandsynlighed for at finde fiskene nogle steder end andre. Men sandsynlighed, det er jo... Sandsynlighed, det er ikke virkelighed. Så den ene dag kan fiskene godt være på hotspottet, den næste dag kan fiskene sagtens være et andet sted end på selve hotspottet. I min sidste video, der fremhævede jeg jo den her Havet og Limfjorden, deres hjemmeside og deres folder med en masse gode fiskepladser. Det er altså simpelthen, det er kun toppen af isbjerget, de fiskepladser, de har nævnt der. Fordi som sagt, der kan være fisk alle steder i Limfjorden. Og mange af de fiskepladser, de viser i Havet og Limfjorden, det er nogle pladser, som har gode parkeringsforhold. Hvor man kan parkere et sted, hvor man ikke generer nogen og sådan noget. Og det er selvfølgelig vigtigt. Det er vigtigt. Det betyder bare ikke, at det kun er der er fisk. Slet ikke. Så hvis man kan lave en aftale med en bondemand om, man må parkere ned ved ham og komme ned et sted, hvor andre ikke kommer ned, så kan det være en rigtig god idé.
Eller hvis man ikke er bange for at gå langt, så kan man altså komme til nogle kyststrækninger i Limfjorden, hvor som normalt ikke ser lystfiskere. Og især de strækninger, hvor andre ikke fisker, de kan altså være rigtig interessante. Det kan de. Nu er det ikke sådan, at Limfjorden er overrendt med lystfiskere. Og det kan I også se på min film, at det er jo ikke så tit egentlig, jeg møder nogen. Eller det er måske kun nogle bestemte steder, jeg sådan ofte møder nogen. Så det der med, at kysterne er overrendt, det er egentlig ikke et problem i Limfjorden. Som på samme måde, som det er andre steder, hvor befolkningstætheden er større. Men alligevel, så synes jeg, det er rigtig spændende at komme ud en morgen og fiske en kyst af, hvor jeg bare ved, at der har ikke været andre før mig. Det synes jeg bare er vildt spændende. Og på samme måde kan jeg godt lide at fiske på nogle kyster, hvor jeg ved, at jamen, der kommer normalt ikke nogen. Der har sikkert ikke været nogen i dag, der har sikkert heller ikke været nogen i går. Der har sikkert ikke været nogen de sidste dage. Det kan jeg rigtig godt lide. Så er det nemmere at finde en fisk med paraderne ned på en eller anden måde. Fordi fisk, der bliver fisket for meget på, de er altså tit underlige og sådan mistænkelige eller sky eller svære at få til at hugge i hvert fald. Altså et lækkert ferskvandsudløb lige herinde. Det vil jeg lige hen til at prøve at fiske ud omkring. Igen en oversvømmet mark herinde bagved. Der er jo kommet masser af regn, og der er masser af højvand. Og der er masser af vand, der skal væk fra landet nu her. Og jeg tænker, der er godt med strøm ud af herhen i udløbet. Det vil jeg lige hen og prøve at fiske omkring. Er der en flok fisk lige her? Jeg synes, jeg både så en kølvandsbølge efter blinket, og så også en sådan lidt anden bevægelse i vandet. Kan vi se? Her lige her tæt på. Det kan også være vinden, der driller. Ja, det er nok vinden. Jeg synes ikke rigtig, der er noget, der ikke rigtig noget, der piller ved blinket. Det er der igen. Det var det sjove. Jeg tror, det er vinden, der kommer ned med nogle turbulens lige her på vandet. Det tror jeg, det er. Nu begynder jeg at kunne fiske ud i vand med krusninger på overfladen her. Det gør jeg som regel fisk med mindre sky, når overfladen sådan er brudt.
Men det behøver ikke være mere end lige derude, sådan som det der bitte, bitte små bølger. Sådan krus, små krusninger på overfladen. Spændende med sådan en ferskvandsudløb her. I ser, når der kommer så meget vand ud, som der gør nu. Det kunne jo være en fiskemagnet. Rødmagnet. Ej, der er godt nok gang i afvandingen. Det er så nok lidt plummert vand, der kommer. Ja, det er plummert, der kommer ud. Det er klart, når det graver sig igennem stranden sådan her. Det er fantastisk, der lige kan blive skabt sådan et vandløb her. Det er ret vildt, hva'? Det tyder på, at det trækker her mod højre, når det kommer ud. Det ser noget plummert ud her. Jeg prøver at kaste længere ud. Det er sjovt, for det er ligesom om der går sådan en der er sådan en kant, der går hele vejen ud herinde fra, hele vejen ud, og det ser ud som om vandet er plummet på indersiden af kanten, men på ydersiden af kanten er vandet ikke plummet. Det er sgu da mærkeligt. Hvis det er rigtigt. Hvad bliver den kendt den anden dag? Vinden? Yeah. Vandet er meget plummert her i hvert fald. Jeg kan lige prøve at gå ned hen for at se. Er det rigtigt? Er der simpelthen et skel mellem plummert vand og klart vand, der går ind her? Det er sådan en kendt, der går hele vejen ud. Langt, langt, langt ud. Går ind her. Ind her. Jamen det er det sgu. Det er der bare plummert vand, der lige er sådan skarp. Ja, lige her er vandet klart igen. Ej, hvor er det fantastisk sjovt. Så kunne man jo forestille sig, at lige på kanten, lige på kanten i det klare vand der, der kunne fisken stå. Det er sgu da sjovt. Jeg ved altså ikke, om I kan se på kamera, men der er bare en meget tydelig skel, der lige pludselig slynger sig ud og går langt, langt, langt ud. Og der er plummert vand på venstre side, klart vand på højre side. Det er bare en helt klar skillelinje mellem klart vand og plummert vand. Strange. Og her er vandet helt klart nu her, inde ved kysten. Lige pludselig. Kan jeg finde præcis det sted, hvor det går fra uklart til klart? Det er lidt en glidende overgang, men det er sgu cirka. Det er cirka lige her. Og det er lige her, at den der linje går ud fra. Ej, hvor er det sjovt. Der er fint klart vand her igen. Og man kunne sagtens forestille sig, at fiskene de kommer trækkende her langs kysten, og så kommer de til sådan en mur af plummert vand. Så stopper de op. Det ved de da ikke rigtigt, hvad de skal gøre med. Så stopper de op, og så står de der og kan ikke helt finde ud af, hvad de skal.
prøver jeg at fiske helt ind til land, lige på den klare side af skillelinjen.